Så skal vi ud og køre tog igen. Vi skal... Igen? Ja, hvor skal vi hen? Vi skal til Dresden, og der har vi aldrig nogensinde været. Det bliver vores første besøg i Dresden, hvor vi blandt andet skal køre med smalsporsdamptog og med minitog i deres store park. Og så skal vi også prøve det nye Comfortjet fra Siemens. Og vi skal med snæltoget og sove i en liggevogn hele vejen derned, direkte herfra Høje Taastrup. Og vi har plads i vogn 220, men det er ikke altid lige, det passer de her skærme. Ligesom det heller ikke passer, der står Berlin. Den skal jo hele vejen til Dresden jo. Men de skærme, det er jo noget, som snæltoget skal give informationer til Banedanmark, som ordner de her skærme jo. Jeg kan sgu godt forstå, mange kunder bliver forvirret over den information, vi som kunder skal se efter. Ikke kun på Banedanmarks skærme, men også på de supplerende DOT-skærme, som viser noget helt andet. Her vises der for eksempel hele 2 tog til Dresden kl. 23.21, men et andet tog kl. 23.32 til Padborg, som er den afgangstid, der står på vores billet og på Banedanmarks skærme. Så der er ikke noget at sige til, at kunderne ikke får den korrekte information fra trafikselskaberne, og desværre åbenbart ikke kan snakke sammen. Information er en mangelvare her i Danmark. Hvordan? Nå, det er ligesom DSB's gamle B-vogne. Ja, jeg tager det. Ja. Så. Vi er de eneste passagerer her på Høje Taastrup. 101, 106. Så. Kan du godt? Sådan der. Nå, nej, det var ikke her. Eller jo, det var det faktisk. Men en fremmed mand synes, han skulle have lov til at bruge vores kupé, da han ikke gad at ligge sammen med 5 andre i en delekupé, som han havde råd til. Vi har kraftedeme betalt 5.000 svenske kroner for at have vores egen kupé, så skal der ikke være nogen andre herinde. Det er ikke meget plads, der er herinde. Nej, prøv at forestille dig at sidde. 6 mand. En deroppe, en her, og en dernede, og en her, og så er der også en her i midten, ikke? Ja. Og så en der, ikke? Ja, det er rimelig stramt, ikke? Vi skal jo selv have vores seng op. Og bare griner hundigt af dig, det. Forestil jer, hvis der var 6 personer, der skulle ræge hver deres seng op, ikke? Der er ikke meget plads. Så ellers er det jo nede under sengen. Der er plads. Der har vi lagt i hvert fald vores kuffert. Men ellers, Jeg gætter på, at det så skal vi kravle herop. Og derop. Lige herop. Der er også plads, ikke? Kan man se mig nu? Ja, stadigvæk lidt. Lidt, ja. Ja, det kan jeg faktisk godt. Er man nu? Nej. Nej. Nå. Det er Ringsted. Det er svært. Det er Ringsted. Vi kører forbi Ringsted. Nej, ja, de standser desværre ikke her. Halløj. Kommer du ind i morgen? Kommer jeg ind. Jeg skulle lige børste tænder. Ja, det lås på. Sådan der. Skal vi sige godnat? Så godnat. Så må vi se, om vi sover godt i snæltoget. Det bliver for lyst. Vi kommer att fortsätta mot Dresden Neustadt. Så det kommer inte vara alldeles för lång tid i Hauptbahnhof. So we say good morning. The time is 5 minutes to 8 and we have approximately 1 hour left upon arriving Berlin Hauptbahnhof. Nu skal jeg hen i vogn 217. Finde noget morgenmad, som vi også har betalt for. 89 svenske kroner. Mens jeg lige henter morgenmad, så kan jeg fortælle, at turen til Dresden tager cirka 11 timer. Og vi har givet 5.000 svenske kroner for en hel kupé til os selv.
Og hvis man er i god tid, kan priserne for egen kupé ligge helt nede på 3.500 svenske kroner. Hvis man vil ligge i delekupé, kan det fås for 800 svenske kroner per person. Og hvis man rejser på budget, så kan man altså også købe en billet til en sædekupé for 400 kroner. Så priserne varierer rigtig meget. I Danmark standser toget i Ørestad, men så snart perronerne på København Syd er færdigt, så vil snæltoget standse her. Selvom vi var de eneste, der steg på i Høje Taastrup, så er der fyldt op i toget. Og når snæltoget kører skitog om vinteren, så er der rigtig mange danske rejsende med ombord, hvor toget kører om eftermiddagen fra Malmø og standser i Ørestad, Høje Taastrup, Odense og Kolding, inden den fortsætter videre til Østrig. Desværre er Høje Taastrup fjernet som standsning i køreplanen for 2025. Så det var godt, vi nåede at stige på fra Høje Taastrup, ellers så skulle vi hele vejen fra Ringsted til Ørestad for at stige på. Kanelbullar. Ja. Ja, det er jo svensk firma, ikke? Er det? Jo. Og sandwich. Og 4 forskellige juice. Nej, de er ens. Ja. 4 juice. 4 æblejuice. Jo. Og så selvfølgelig noget te. Der er meget kanel i. Jeg synes faktisk ikke, den her, der synes jeg ikke, det virker som om, der er så meget kanel i den her. Det kan godt være, der er lidt mere kanel i. Men kan du huske den fra Skansen i Stockholm? Den var altså rigtig god. Den var god. Så smelter tungen. Altså, det er jo fint nok med morgenmad, men har du spist meget, eller er du bare tyk? Du smelter fed, mand. Jeg er ikke smelter fed. Det er en årsag til det. Der er noget liv herinde. Ja. Det er lidt liv. Og det er ikke dårlig mave. Ja. Vi skal være forældre lige om ikke så længe, ikke? Ja. Og det er også derfor, vi tager sådan en minitur, bare lige for at nyde vores sidste tid sammen, hvor vi bare er os to. Ja. Inden vi bliver 3, så lige nyde hinanden og lige huske på, at det var jo det her, at vi startede med os to, mig og Kenny, og kærlighed. Og så kommer der en lille fin baby ud af det. Ja, så kommer også til at være færre videoer på min kanal, for vi har altså masser at se til meget snart. Så der bliver ikke så meget tid til trainspotting, videoture og sådan noget. Ja. Men det her det er også meget bedre. Du er alt for fed, mand. Så opdagede jeg lige, hvis man bare kun skal vaske hænder og ikke på toilet, så er der sådan et lille rum her, hvis du bare skal vaske lidt hænder og sådan, eller børste tænder. Vi er ved at nærme os Dresden, så lad os lige evaluere snæltogets liggevogne. Jeg synes faktisk, jeg har sovet rigtig godt. På trods af, at det er faktisk en rimelig hård madras. Rigtig hård madras. Det er liggevogn, det er ikke en sovevogn. Og så alligevel føler jeg faktisk, at jeg har faktisk fået en god søvn. Også fordi det er ret smalt, ikke? Egentlig, hvis jeg tog den her op, så ville jeg have mere plads. Men jeg føler lidt klaustrofobisk af, at den lå her, ikke? Så det gav lidt mere luft, eller hvad man skal sige. Og faktisk lækker dyne. Ikke så tyk, meget tynd dyne. Og fordi vi kun er os to, så er der faktisk 6 puder og 6 dyner. Så vi har brugt lidt ekstra puder, fordi at den ene pude, det er altså for lidt for mig. Så jeg kan slet ikke forestille mig 6 personer i sådan et lille rum her. Øj. Det er en meget hård madras, det er en ting. Men ellers så synes jeg faktisk, at jeg er sådan okay. Jeg kunne godt lide dynen. Den var faktisk dejligt blød og behagelig, og ikke alt for tyk og sådan lige tilpas. Og hovedpuden er også fin. Jeg har også taget en ekstra hovedpude, fordi at så føler man, at man ikke har nogen hovedpude, synes jeg. Ja. Så er det Dresden. Prøv at se her.
på de danske IC1, der burde man have de her skilte også. 0 km/t. Vent 6 sekunder, og så kan man åbne. Tror du, der er gået 6 sekunder nu? Ja. Yeah. Så er det Dresden. Tænk, at man kan komme direkte fra Høje Taastrup med nattog til Dresden, ikke? Mangler, ja. Det er ret langt nede, faktisk. Mangler bare flere byer. Mangler flere byer? Ja, vi skal have flere nattog til Danmark. Vi er ankommet til Dresden Neustadt, da Dresden Hovedbanegård er ved at blive ombygget, og derfor er der ikke plads til alle tog her. Men Neustadt er faktisk ikke så tosset. Navnet Neustadt blev givet efter en brand i 1685 på det tidligere kvarter på stedet. Her genopbyggede man bydelen i rigtig barok stil. Bilderberg, står der. Bilderberg. Det er ligesom bamserne. Bilderberg-bamse. Under 2. verdenskrig blev meget af det bombarderet, men byen har alligevel formået at genopbygge det meste og blande både nyt og gammelt ind i bybilledet. Ved vores første dag havde Neustadt gang i en mindre byfestival med koncerter, madboder og loppemarkeder. Der er lidt modeltog. Nej, det kan jeg ikke tage med hjem, desværre. Det er for stort. Jeg kører H0. Hvad så, Daniel Falster? Er det ikke en bedre størrelse, den der til haven? I stedet for det der store monstrum. Ej, jeg kan ikke tage det med. Det er lidt mere en medgørlig størrelse, det der. Kan den ikke være større? Det er også for en dansk hund. Danish Dog. Her i Dresden, der kører der mest sporvogn. Det er virkelig få busser, der er her. Det er et kæmpe stort rutenetværk. Og fordi Ankita jo har lidt mave, så er hun lidt for træt til at lige at gå for meget. Så vi har købt sådan en dagsbillet fra DVB, fra deres app. En dagsbillet til 13 euro for 2 personer og 4 børn. Men vi har ikke nogen børn, men stadig 2 personer. Så kører vi bare lidt rundt her i Dresden. Og vi bor på det her hotel, Super 8, eller Super 8. Og vi bad faktisk om et værelse ud mod jernbanen, men det fik vi desværre ikke. Vi tager sporvognen og kører rundt i Altstadt, som er den gamle bydel. Her prøver man også at genskabe så meget som muligt fra tiden før krigen. Et eksempel er Swingerslottet. Og nej, det er ikke en swingerklub, men en bygning fra barokken, hvor pladsen siden 2021 har været en kæmpe byggeplads. Så vi var lidt ærget over, at det ikke var færdigt endnu. Så vi må komme igen en anden god gang. På den anden side har vi Teaterplatz, hvor både Swinger, Katedralen og Operahuset står omkranset. Har vi hele tiden stået under klunkerne på den hest? Altstadt er et hyggeligt gammelt kvarter med fine gader og butikker. Chokolade. Og hvis man går hen til Neumarkt, finder man Frauenkirche. En kirke fra barokken, der blev bombarderet i 1945 under krigen. Kirken blev genopbygget fra 1994 til 2005 i sin gamle udformning med både gamle og nye sten.
Udefra er kirken utrolig flot og detaljeret. Inde i kirken er det også et meget flot syn, der møder en. Der er højt til loftet, og det runde rum giver en effekt af at samle de mennesker, der kommer i kirken. Man kan godt fornemme, at den er nybygget, selvom den er holdt i den gamle byggestil. Under kirken er der et område, hvor man kan gå ned og bede en stille bøn, eller mærke roen indfinde sig, hvis man har brug for det. Desværre måtte der ikke filmes dernede af hensyn til dem, der søgte roen. Jeg siger, der er simpelthen så mange spor fra letbanen, eller hvad hedder det, sporvogn. Og jeg tænker godt, jeg ikke skal køre bil her, for det var der overhovedet ikke kunne finde ud af. Jeg kan knap finde ud af at gå rundt her, altså. Det forvirrer jo helt vildt. Og ja, prøv at se det kryds, masser af spor. Vi har kørt det meste af Dresden rundt i de mange sporvogne. Nu har vi brug for at lave noget andet. I Dresden findes den store park midt inde i byen. Den er rigtig stor. Og med Ankitas mave, så er det nok ikke lige så smart at gå en lang tur her. Heldigvis er der en anden måde at se hele parken på. Ingen togrejse, uden at det skal bare handle lidt om tog på vores tur. Og det er ikke bare skiltet. Nej, vi skal ud og køre med noget minitog. Lad os gå ind og se på det. Perfekt. Thank you. Ocean night, right? Thank you. Hold da op. Du kan næsten se ind på maskinen. Vor allen Dingen alle beide. Alle beide, das ist ja bloß eine Ausnahme. Det er jo en ret stor park, vi kører igennem jo. Yeah. Så det er jo faktisk meget hurtigere og nemmere for os at opleve parken her i Dresden, ikke? Så kan man bare tage togturen igennem parken, ikke? Du kan alligevel ikke gå så langt, jo. Så. Det er så fint, men nu skal du lige se, hvad der kommer derovre. Ej! Så er der også en lille station. Der er flere stationer. Men det her... Det er zoologisk have. Det er zoologisk have, ja. Fordi der er en zoologisk have. Ja, haven er vel næsten lidt ligesom Frederiksberg have inde i København. Frederiksberg have i København er på lige knap 32 hektar. Så faktisk er parken en del større her i Dresden på 180 hektar. En ting, som du ikke kan se med minitoget i parken, er det store palads i midten af haven. Den var i forvejen under stor renovering, så det må også blive en anden gang, vi ser det. Zug fährt nach kurzem Aufenthalt weiter Richtung Karlsallee. Fahrgäste zur Weiterfahrt halten bitte die Fahrausweise zur Kontrolle bereit. Jeg synes, vi har kørt længe og meget langt væk. Det er helt vildt. Og vi kører rimelig stærkt også, altså, så det er ikke bare sådan noget tøft. Det er faktisk ekspress-tog. Det er totalt optur over det her.
Og det er fordi, det er sådan et damptog. Det er totalt optur. Det er kommandoposten lige der. Ud til banen. Der så det sådan her ud, der havde de alt det her. Så det kunne de køre på. Og så har vi 2001. Det er den måde. Det kan den køre med i dag. Den har i dag. Så alt det der, det var på nyt. Ja. Efter den skønne tur med minitoget i parken, så skulle man tro, at jeg havde fået tog nok for turen. Men nej, vi tager lige et par stop med S-toget, eller S-baren, til Rathebøjle for at køre med mere damptog. For at komme til Rathebøjle, så skal vi med S-tog her fra Neustadt. Og S-togene her i Dresden, det køres af dobbeltdækker. Og hvordan ved vi, at det her det er et S-tog? Det står simpelthen på toget. Derfor ved man, at det er et S-tog. I Danmark, hvordan ved man, at det er et S-tog? Prøv lige at tænke over det. DSB's designteam er ved at fjerne S-skiltet op øverst på S-toget. Men hvor står der ellers S-tog på S-togene i Danmark, i København? Prøv at tænke over det. Så. Kører simpelthen enmandsbetjent. Og lige der. Vi skal ud og køre med smalsporsveteranbanen, Løtsnitsgrundbaren, som kører hele året rundt med undtagelse af få helligdage. Hvor er det smalt. Det er helt vildt. Banen er oprindelig fra 1884 og er i dag en ren veteranbane. Banen udgår fra Rathebøjle Ost, hvis ellers jeg udtaler det rigtigt, og er på næsten 17 km og ender i Rathebøjle. Gleis 1, Einfahrt S1 nach Weißen Altstadt über Kottwig, Abfahrt ursprünglich 10:16 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt.
Strækningen op til Radeburg går igennem både by, skov og marker. Og med den lave hastighed på ca. 30 km i timen, er der rig mulighed for at nyde udsigten. Sådan nogle veterantog, sådan nogle damptog her, det er, at man kan stå her udenfor og høre og lugte og nyde, ja, man kan sige duften af at køre med damptog. Det er skønt. Så er vi kommet til Moritzburg. Her kan man stå af og besøge Moritzburg-slottet, som er et jagtslot i barokstil. Det blev bygget i 1500-tallet af kurfyrst Moritz af Sachsen og regnes som et af de smukkeste slotte. Prøv at se, hvor smalt sporet er. Vi kan sidde her og gøre sådan her. Nogen tid er så stor. Og nu kører vi så tilbage til hotellet. Og selvfølgelig, vi skal lige have en is. Ja. Jeg får lyst. Ja, det er også slut på sommeren. Det er ikke altid lige let at spise en is i en åben vogn, hvor der også kommer lidt kulstøv og aske i både øjne, hår og is. Vi er jo faktisk heldige med, at vejret er så godt i dag. Ellers havde de nok ikke taget den her vogn med.
Vi snakker jo oktober måned jo. Det er derfor. Letbanen også kører lige her. Lige der kører sporvognen også. Så det er et mærkeligt kryds. Turen hjem til Danmark bliver ikke med snæltoget, da de kun kører en gang om ugen, og det passede ikke lige med vores planer. Så i stedet tager vi med et helt nyt tog fra det tjekkiske jernbaneselskab České dráhy. Så er vi på vej hjem, og vi sidder i det tjekkiske selskab, České dráhys allernyeste tog, Comfortjet. Og det er faktisk nogle pænt gode vogne. Der er komfort. Sæderne er ergonomisk rigtig gode, i hvert fald til min ryg. Hold det kæft, man sidder godt. Og så er det bare en rigtig flot vogn. Og de vogne, de kommer nok til Danmark om ikke så længe, om få år, så vil de gerne køre. Vi krydser fingre, de vil gerne køre fra Prag til København snart. I 2026 vil det tjekkiske jernbaneselskab forlænge deres tog helt til København med en daglig afgang. Det bliver med deres nye tog, Comfortjet fra Siemens. Og hold nu op, hvor toget lever op til navnet. For der er rigtig god komfort. Hvis jeg ikke kan kigge ud af vinduet, så var det sådan lidt kører overhovedet. Jeg kan ikke mærke det overhovedet. Det er en god affjedring, eller hvad man skal sige så. Ja. Altså enten så skinnerne, og så toget. Det kan også være det begge dele. Jeg håber det er toget, fordi så glæder jeg mig endnu mere, til de kommer til Danmark. På vores afgang findes også en restaurantvogn, som ikke er en del af Comfortjets stamme. Og til sommer vil disse restaurantvogne desværre udgå fra České dráhy. I stedet vil der være en mindre bistro, hvor man kan købe snacks og færdigretter, som man kender det fra andre tog. Og ellers kommer salgsvognen lige forbi din plads. Toget har et moderne pladsreservationssystem og skærme med informationer om rejsen. Og hvis det ikke er nok, så findes der også en informationsskranke, hvor togpersonalet vil være til stede under turen, hvis ikke de er ude og billettere eller fløjte afgang. Førsteklassen ombord ser også meget lækker ud med god plads. Det er ikke en fin skraldespand, du trækker bare ud med foden og skubber ind igen. Smart. Vi har også god plads her på standard, hvor vi endda sidder i afdelingen for gangbesværet. Her er der plads til både barnevogn og kørestole. Plads til cykler findes i en anden vogn. Desværre er der ikke lavgulvsvogn, så kørestolsbrugere skal have lift for at komme ind og ud af toget. Men jeg vil stadig mene, at Comfortjet fra Siemens havde været et bedre valg for DSB
end Talgo-vogne. For både DSB's Vectron-lokomotiver og Comfortjet er begge fra Siemens, og ville nok have bedre mulighed for at fungere sammen. Fra Berlin tager vi videre til Hamburg med ICE, og fra Hamburg med Eurocity til Danmark. Ja, så sidder vi her med vores lille dreng her. Ja, så tak fordi I så med. Og husk at give et like og abonnere på kanalen. Og se gerne flere af mine film her på Kennys Film. Mit navn er Kenny Kardesam. Det er min kone, Ankita Fagerby Kardesam. Og det er vores lille søn. Og vores lille søn. Hej hej.